Nu skal vi lige se min familie. Kom. Hey, nej. Hun går i sengen. Klokken mange. Det lille lamkræ. Nej, det må du ikke. Fy. Nej. Jo. Hvorfor ikke? Nej, en hund skal ikke hoppe rundt op på kanten af en sofa. Gør der ikke noget. Nej, så fik det. Kom her. Kat, du må ikke have det. Du må ikke have det. Du må ikke have det. Nu har jeg set min familie. Noget af det. Jeg må ikke optage min storebror. Han er så irriterende. Jeg skal lige noget. Jo, jamen hun skal måske starte på Kukholmgård. På Kukholmgård, en af de andre åbne. Okay. 1. februar. Står det? Hvad siger du? Optager den? Ja. Nej, den gør. Og ikke mig. Jo, selvfølgelig. Det er dig, jeg skal op til. Nej, ikke mig. Det er en film med dig. Nej. Magda! Er det Magda? Er det Magda-bøssen, hva'? Ja, det er jo lille Magda-bøssen. Det er godt. Ja, det er godt. Nu er det Magda. Agudjebuja. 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 Men det er for mærkeligt. Agudjebuja. Agudjebuja. Hvorfor siger du for mærkeligt? Sig det her, mand. Sjov. Nej. Optager også med marsvin. De skal da også blive op. Henrik. Martin. Nej. Martin. Look. It's a dog. No, it's a cat. No, it's Superman. Hvad? Og så snigerdyr den i huset. Det er ikke noget minidyr. Snigerdyr, siger jeg. Nej, det er det ikke. Hold op nok til mig. Det er vandet spil. Så til dig. I skal ikke nu, Helene. Nej, jeg skal lade klokken. Så skal vi alle sammen derude, ikke også? Den er ikke mange. Hvad er klokken? Den her. Nej, jeg skal nu lagt den hen. 11:15. Du kan også skynde dig lidt. Har katten et lort, eller hunden et kattelort? Ja, den har. Nej. Nu må jeg bare.